Ta-da! Ta-da! Hey. Hej, Gustav. Hej. Hej, Gustav. Hvad laver du? Det ser lidt mærkeligt ud, det der. Jamen, jeg har fået en challenge med, at kun må spise rød mad 24 timer. 24 timer med rød mad? Ja. Okay, så du spiser rød chokoladeknapper? Ja, ja. Okay, men der er noget smoothie-værk. Jordbær. Du har forberedt dig lidt her, kan jeg sige. Men Gustav, du kan ikke leve af det der i 24 timer. Der er altså ikke nok guds i. Nej, der er altså ikke nok guds i det der. Har du rødfrugter? Vi skal have noget, hvor du kan få noget god energi, ja, og kan holde dig kørende hele dag. Altså, vi har nogle gode opskrifter, har vi ikke det? Og prøv at se, rødbede for eksempel. Rødbede, ja. Det kan man lave på mange forskellige måder. Det er jo rødt. Ja. Rødbede. Ja, altså fordi det hedder rødbede, så er det var rødt, ikke? Så jeg tænker, Gustav, hvis du laver sådan en god rødbedesalat, så laver du råkost, og går om du kan lave sådan noget. Ja, hummus og pesto og sådan noget. Ligesom man kan bruge rødbeder til forskellige ting. Og så har du 24 timer, hvor du ikke bare spiser chokoladeknapper. Selvom det faktisk godt kunne være lidt hyggeligt, men det skal vi gøre. Du kan godt spise én, jo. En. Det gør vi. Kom. Let's do it. Åh, ja. Gud, ja. Ja, rødbeder. Ja, nemlig, ikke også? Vi kan lige så godt forberede os. Ja. Der er handsker til alle. Handsker til dig, handsker til mig, handsker til alle. Du får nogle handsker, du får nogle handsker, du får nogle handsker, du får nogle handsker. Okay, jeg har et lille trick, når man laver en hummus. Og det er alle slags hummus, og nu laver jeg jo en rødbede hummus i dag. Men alle slags hummus så bliver bedre. Eller så man kan altid få grov eller fin hummus, og så står man helt glat og lidt grovere. Og hvis du gerne vil lave sådan helt glat og fin en, så hjælper det altså, at man luner kikærterne lidt op. Selvom de er jo forkogte, så i bund og grund er de jo bløde og klar til at blive blendet, men de bliver endnu pænere, hvis man lige varmer dem op. Og det gør jeg bare i det vand, der er nede i kikærterne i forvejen. Så det er egentlig bare sådan en herop. Og så skal der bare tændes, og så skal de bare lige op og koge. Det skal ikke koge lang tid, det tager lige det, det tager at få varme på. Så er de klar, og så kan jeg begynde at blende. Så mens de lige står og varmer, så kan jeg gøre de andre ting klar, og så er jeg klar til at lave sådan en rigtig cremet, lækker hummus. Det virker. Rødbede er jo en hård rødfrugt, så den er altså nemmest at rive på den grove side. Og når man river en rødbede, så skal man holde godt fast sådan ude i spidsen af den, så man ikke holder herinde og river sine fingre. Hold godt fast i rivejernet. Og så skal man trykke den sådan lidt... man skal både presse den ind, bruge nogle muskler, og så skal man holde den lidt skævt. Så man skal bare sådan der, og så skal man bare køre. Så det vigtige her er, at man holder ude på spidsen af rødbeden. Trykker lige, giver nogle muskler, og så holder den en lille smule skævt. Og når man så synes, at nu er vi ved at være tæt på fingrene, som vi er cirka her, så kan man bare lige lægge den væk. Fordi ellers så kan man godt komme til at rive sine fingre. Og det skal vi ikke. Dejligt! Var du god, Mikkel? Tak. Ja. Så nu tror jeg... Ja, det sidste det kan man bruge til noget andet. Ja. Husk godt, det kan man gemme til en lille rødfrugtsmos. Det kan man. Eller sådan, ikke? Yes! Men det er rigtig fedt, at man lige stopper. Man skal ikke være nærig, det er det, jeg siger normalt. Nej, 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 nej. Stop før fingrene går. Yes. Tak. Jeg har lige givet min hummus lidt ekstra rødbede, lige her. Og nu er den begyndt at være så tyk, og det der med hummus, det er jo, den skal helst være så tyk, så det bliver sådan en lækker creme, man kan sprede. Smøre ud på sit brød, for eksempel, eller et eller andet. Så det er altså godt ret svært for de der rødbede at så komme ned og få fat og blive blendet med. Så jeg hjælper lige med en dejskraber og vender det ned i, når jeg nu tilfører lidt ekstra. Så det er hernede i. Og man husker naturligvis, at det her, det gør man væk, altså af blenderen, så man ikke tænder den, mens man lige står og roder rundt i den her. Så er den klar til at blive blendet igen. Og husk nu låget. Det er her, hvor man nogle gange bare tænder man lige, og så er der bare... Så er der altså hummus i loftet. Og det er rigtig svært at overtale sine forældre til at gøre det rent. Det gør jeg lige her. Med... Ah. Ja, ja.
Det kan du bare hælde ud. Det er de forkogte rødbeder der. Det er super godt. Okay. Ja, nemlig. Og det er fedt, du kan bare lige have en lille hul, så de ikke falder ud. Bum, så kan du lige dræne dem, og så over og bruge dem igen. Og det er faktisk meget smart med sådan nogle forkogte ting, fordi så er man fri for at skulle koge det selv. Ja, det går lidt hurtigere. Det går lidt hurtigere. Ja, præcis. Så man kan sagtens koge selv, og det, men det tager jo bare rødbeder. Det er altså noget, der skal, når det skal koge mørt. 40 minutter måske, 45 minutter. Ikke? Så det her, det er jo bare sådan, man lige i gang med det samme. Super, så skal vi bare skåre os. Yes. Tak. Go. Går det? Ja, jeg er faktisk færdig nu. Det ser godt ud. Så bare over i fadet med det. Det er smukt, Gustav. Beautiful. Ta-da! Nu er du 13 milo, dirty, dirty milo. Ta-da! Vi har lavet mega mange retter med rødbeder. Ta-da! Det er flot, Gård. Ta-da! Gustav, kom, vi går ud og spiser. Det gik da hurtigt, prøv at se. Der er salater og hus og pesto. Tag dine ting med. Ja, ja. Jeg er bare så stolt. Så, venner. Det ser godt ud, det her. Ja. Det er så fint ud. Vi har været dygtige. Ja, hurtigt, synes jeg faktisk også. Der er ikke nogen, der er døde og sulte endnu. Nej. Altså, jeg tænker bare, at vi skal bare mumse igennem nu. Jeg tænker egentlig at bruge af hummus der, så som en base, og så have den der mega funky salat ovenpå. Wow. Mange tak. Ja, ja. Kør. Oh, tak. Det er meget godt, det her. Ja, man vil godt. Med det her mad, der kunne du sagtens godt blive rødt i 24 timer. Ej, skal vi ikke gøre til 24 dage i stedet for? Det er mange dage. Så tror jeg, at vi har regnbuefarven. Der er ikke nok chokoladeknapper i det her univers til at kunne spise rødt i 24 dage. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi håber, at det har været fedt at se, hvordan vi har hjulpet Gustav med at klare sin 24 timers rød mad challenge. Ja. Og så bare husk, at det er bare at bruge en rødbede eller en råvarer, og så kan man lave vildt mange forskellige ting. Og det her det er jo ikke engang halvdelen af de ting, man kan finde opskrifter på på kokook.dk eller på kokook-appen. Der er masser af opskrifter med rødbede. Og husk at like og subscribe. Og tryk på klokken, for ikke at miste flere videoer. Og ellers får Gustav bank, nemlig. Og så tryk på klokken nedenunder, så går I ikke glip af nye videoer. Også uden rødbede. Ja. Med masser af rødbede.